Hvad så allesammen? Velkommen til Kraus og FIFA, velkommen til episode 3 af min serie Ugens Stjerneskud. Og vi skal altså bare fortsætte med den her serie, som så mange af jer nyder at se, og som jeg personligt også selv virkelig, virkelig, virkelig nyder at lave. Så ja, lad os ikke spille noget tid her, lad os bare komme direkte i gang. Vi kan jo se her, ugens hold. Vi er tilbage med normale Team of the Week-spillere. Sidste gang havde vi selvfølgelig Team of the Season Dempsey. Der er vi tilbage som sagt med Inform-spillere. Og der har vi altså ingen ringere end Frank Lampard, mine damer og herrer. Mange af jer ved selvfølgelig, at jeg er Chelsea-fan. Det har jeg sikkert set. Mange af jer ved det i hvert fald godt. Og Frank Lampard er altså enten ham eller Drogba er min yndlingsspiller of all time. Jeg ved nok helten faktisk mest til Lampard, og derfor var jeg også sådan virkelig op at køre, da jeg så, at han faktisk fik den her Inform. Jeg tænkte, nu kan vi lave en ugens stjerneskud med ham. Og han fik den altså, og han er altså den med høj shooting på Team of the Week, så vi skal altså have ind på holdet, som I kan se her, og ja, vi skal altså se bare i gang med at åbne de tre pakker. Vi starter med første pakke her, Aguero på forsiden, vi kan se her, og vi får Gomez. Yay. Ikke nogen ellers gode, så vi springer bare videre til næste pakke. Næste pakke her, Sergio Aguero igen på forsiden, og vi får Martins Indy, okay. Men med det fantastiske ansigt. Falke får vi også her, ham kender I nok fra min pack and play serie. Og så får vi så Figueroa der fra FC Dallas. Og sidst men ikke mindst en pakke her med Alaba på forsiden. Vi skipper den her gang, og vi får Neto på målet der. Og Forsam Brønder, og du misser ikke nogen fantastiske spillere faktisk. Ikke nogen spændende spillere, vi har fået i de pakker her. Vi får en trupfinans faktisk. Det går for sygt meget her for tiden, jeg ved ikke hvorfor, men altså okay. Vi får faktisk også New York City's udbane, tror jeg der. Jeg tror faktisk, vi tager dem på. Ja. Det er så trøje, ligesom dem, jeg har i forvejen. Bare så er for Lampard her, så vi kan bruge dem, når vi skal spille kampen. Og her kan vi altså se de samtlige spillere, vi fik i pakkerne her. Og som sagt, fik ikke rigtig nogen specielle her faktisk. Neto sådan en eneste okay spiller. Det, at der er sådan lidt ved, at vi har Lampard her, det er jo, at det faktisk er tredje gang i træk. Tre eller tre gange, at vi har en spiller fra MLS. Fordi første episode var det Valeri fra MLS, anden episode var det Team of Season Dempsey fra MLS, og tredje episode her Lampard fra MLS. Så jeg ved ikke, om det bliver lidt kedeligt i længden. Jeg skal nok prøve at få nogle andre spillere ind på holdet, men jeg tror allerede det er næste uge, at næste weekend i hvert fald, at de sådan lidt større ligaer starter, så der kan vi håbe på lidt bedre spillere selvfølgelig. Men vi tager lige endnu en episode her med MLS-spillere, og som sagt, jeg skal nok prøve at få så mange andre spillere ind som muligt, så det ikke bliver meget det samme i hvert fald. Men hvem tager vi ellers? Jeg tror faktisk, jeg tror, vi prøver at gå med en målmand den her gang her. Bare fordi han er den eneste sådan okay spiller her. Vi kan se Neto. Sætter vi altså ind her, tænker jeg. Nu giver jeg sig ud af holdet. Fordi at, som sagt, de andre er ikke noget specielt. Og jeg tænker, Neto kan vi nemt få linket op og så videre. Og så skal vi ikke til at finde et eller andet sygt hybrid med Lampard eller sådan noget. Så det tror jeg, vi gør. Så hvilken formation skulle man gå med Frank Lampard her? Jeg tænker, det skal gerne være en formation, hvor vi kan få ham lidt... Vi kan sætte lidt mere til ham. Måske kunne det være sjovt at lave en sender måske. Og så sætte Lampard på offensiv midten. Jeg ved ikke, hvor sejt det ville være. Sejt. Jeg ved ikke, hvor godt det ville være. Vi kunne også prøve 4-1-2-1-2, men den er bare lidt for standard. Jeg tror, hvis jeg går med 4-3-1-2, en formation, jeg faktisk aldrig rigtig har prøvet før. Og så Lampard på offensiv midten, der kunne man faktisk godt gøre. Så det tror jeg, at vi går med. Så ja, lad os bare komme direkte ud og finde nogle spillere til holdet. Yes, her har vi altså første spiller til holdet. Den gav vist lidt sig selv. David Villa, second inform, kører vi altså her. Jeg tænkte, om vi skulle gå efter hans Team of Season, men som I kan se, så har vi altså kun... Vi havde kun 100k, eller 106k at købe for sådan rigtig. Og det var bare ikke rigtig nok til, vi kunne købe en Team of Season. Altså, han kostede kun 74k i Team of Season, men jeg tænkte, at det ville være lige lidt for meget. Altså, bruge sådan, ja, nærmest 3/4 af holdet af coinsene bare på én spiller på holdet, så jeg tænker, vi nøjes med hans second inform her, som stadig ser vanvittigt ud, altså 88 skud, plus han har finskudden på, så 90 skud i alt faktisk ser fuldstændig vanvittigt ud, og den, man kan sige, den gav sig til sig selv, nu har vi Lampard allerede på næsten fuld kemi. Og her kan vi altså se næste spil, vi skal ind på holdet. Nå, nej, det kunne vi ikke, fordi at han blev købt, fordi jeg var lang tid om at gøre det. Så vi må gå lidt op i pris. Ham her. Ja tak, vi fik ham. Daniel Sturridge, min damer her, som jeg så har op på den anden angriberplads. Det er faktisk også med afslutter kæmpe strikekortet, hvilket er fuldstændig fantastisk. Så vi sætter ham altså op på angriberpladsen, der vi kan se. Giver altså linket med Frank Lampard ned til noget, hvad hedder det, Premier League. Så det er jo bare fantastisk. Og således er næste spiller altså købt ind på holdet her. Felipe Coutinho til midtbanen der. Og det giver selvfølgelig igen lidt sig selv her, når han skal linke op med Daniel Sturridge. Så er det skulle jeg fuld kemi. Så det var enten en offensiv midt fra Liverpool, eller en, hvad hedder det,
eller en midtbanespiller fra Premier League, der også er englænder. Så jeg tænkte, vi går med Coutinho her, og nu er Daniel Sturridge så også på fuld kemi. Og her kan vi altså se næste spiller, vi skal ind på holdet her. Det er altså selveste Team of the Season, Ben Yard her, vi kommer ind. Eller vi får ind på højre central midt der, og linker op med David Villa, som så giver ham fuld kemi på grund af, han er spansk selvfølgelig. Og så kan han ligge ned til noget Liga BBVA. Og så tager vi altså hul på forsvaret her med en centerback her. Juan Jesus er det altså på venstre centralbakken der. Grund og linker med noget Coutinho op på venstre central med den der. Så vi kan se. Grunden til, at jeg ikke har taget Miranda, det er sikkert nogen af jer, der vil spørge om det, fordi at han brugte det i sidste episode. Og jeg vil prøve så vidt muligt ikke at genbruge spillere, så derfor kigger jeg altså med Juan Jesus i stedet for Miranda. Og her på venstre bakken går vi altså med Alexandro her, som altså går ind og giver... Coutinho og Jesus fuld kemi på samme tid, hvilket er perfekt. Og her som den sidste midtbanespiller har vi altså Casemiro der til, den defensive midtbane der, der bare skal stå og holde alt, der kommer. Og det der er endnu bedre ved Casemiro, det er, at vi kan faktisk lige tage et hurtigt kig på holdet her, det er altså, at han linker både op med de brasilianske spillere dernede, og så vores BBVA på højre siden her. Så vi skal se, vi skal sådan set bare lige have et grønt læg til Casemiro her på centralbakken der, og så får han også fuld kemi. Og hvem anden til at udfylde den rolle end selveste Varane der på højre centerbakken? Det er 79 pace, 84 forsvar og 76 fysik. Kan der altså ikke gå helt galt i byen med det, vi kan se, hvis der er mænd der. Linker altså op med Casemiro der og Benyard selvfølgelig. Og til at sætte ind på holdet som den aller sidste spiller her, er det altså Carvajal på højre bakken, vi kan se. Der vi sætter ham lige ind her med det samme og giver altså Varane det sidste kemi, han mangler. Så vi tager altså lige et overordnet kig på holdet her og... Vi kan se holdet her. Efter min mening, så ser det virkelig, virkelig bedst ud, faktisk. Det eneste problem, jeg har, det er vores målmand er non-rare. Men han ser stadig vildt ud. Altså, han er stadig fint nok. Så, og det var også ham, vi valgte fra pakkerne af, så det var fint. Lampard deroppe på offensiv midten selvfølgelig. De to angriber. Først en med, der bare klapper alt ind. Og så har vi altså også den hurtige Daniel Sturridge her. Ikke fordi han ikke også klapper alt ind, men stadigvæk. Coutinho. Casemiro og Ben Yard Team of the Season der på midtbanen. Det glæder mig så også virkelig meget til at prøve. Javier Varane, Juan Jesus og Alexandre nede i forsvar selvfølgelig, og Neto på mål. Så det kan man heller ikke gå helt galt med, kan man sige. Holdet ser sig rimelig godt ud, vil jeg sige. Så ja, lad os bare komme direkte ind i en kamp. Vi kan se, at vi tager selvfølgelig den sorte New York City FC trøje her i kampen mod Efesos, som vi kan se. Okay, vi kan se hans hold her også selvfølgelig. Okay, det ser faktisk rigtig spændende ud, hans hold. Der er Fekir på angriberne i stedet for Lacazette. I stedet for nogen fra PSG overhovedet. Okay, ser det spændende ud selvfølgelig. Holder sig faktisk fint ud. Kuchawa ikke transferet der på center med den der. Så det bliver spændende at se, hvad det bliver til. Der Coutinho med bolden, sender videre til Lampard. Skulle man prøve hans langskud? Eller skulle man sende den ud til Benyard der? Skulle man prøve hans langskud måske? Skyder i hvert fald ud fra. Ja, okay, fin mulighed. Oh, Benyard opstår den der. Målmanden er slet ikke ind på målet. Benyard. Gør det tæt 0. Hvor er det vigtigt. Jeg ved ikke, hvad han lavede der med målmanden, men det så meget mærkeligt ud, at Benyard opsamler altså lige, at vi kan se den igen der. Skyder ud fra der. Timon Sissens Benyard med et mål. Fantastisk jo. Lampard med bolden der. Ikke noget frisbak, okay. Lampard skulle prøve at slange skud. Come on, jeg vil have det mål med Lampard. Skyder ud fra der, Lampard. Rammer overlæggeren, come on. Ej, et skud ellers, han får sendt afsted der. Lamp, skam han ikke for skudder der. Vi har dog stadig bolden. Oh, Casemiro med bolden stadigvæk. Videre til Lampard igen. Ej, come on. Igen, Coutinho. Hvorfor spillede den ikke? Jeg skulle have spillet den. Fuck. Der, Coutinho er nede for fat i bolden der. Kan han finde Daniel Sturridge i dybden? Det kan han altså. Daniel Sturridge med bolden der. Gør det til 2-0 til os. Fantastisk der. Daniel Sturridge og Coutinho. Liverpool samarbejdet der. Får vi altså målet til 2-0 her. Vi kan se fantastisk brudt. At Coutinho der faktisk, og rigtig, rigtig, rigtig god på holdetypen der. Lige til Daniel Sturridge sparker den altså op i krogen, hvor den skal sidde. Eller ikke rigtig i krogen faktisk, men stadigvæk. 250 os. Lampard igen. Videre til Carvajal ude på kanten der. Prøv at finde Lampard igen. Jeg vil have Lampard med det vold der. Ah, come on. Jeg har den til Lampard her igen faktisk. Sætter manden af i der, Lampard. Skyder udefra. Hvor er det tæt på. Så min modstander igennem der lige pludselig. Neto er ude og have fat i den der. Kan han nå den der Neto? Det kan han ikke. Jo, det kan han åbenbart. Flækker bare spilleren i stedet for. Sådan skal det gøres. Kuchawi ikke med bolden der. Jeg tror, jeg skulle også sige, han skyder nok ikke på mål. Det Pai gør i stedet for, der ligner det. Hårdt frisbak der. Uff, får altså lige reddet den ind på stregen der. Casemiro. Spørgsmålet er, målmanden nok havde taget den alligevel. Det havde han sikkert, hvis det var.
Og ja, der dribler altså ind i banen, der får et frispark lige på kanten af feltet igen. Det peger med skud der igen. Skyder på mål selvfølgelig igen. Oh, og igen har vi en mand i forsregen til at redde den. Det er Coutinho med bolden, så den videre til Alexandro. Danny Sturridge videre til Lampard der. Come on Lampard, så skal den være der Lampard. Ja tak, Lampard han gør det. Hvor er det vigtigt Lampard. Vores kaptajn, ugens stjerneskud, endnu en gang gør det altså der. Hvor er det fantastisk. Og igen for tredje gang i træk får ugens stjerneskud altså også scoret der Lampard. Ah, det er fantastisk driblet ind der. Højre skøjten sætter den helt op i krogen, hvor den skal sidde. Lampard, han har det stadig, han har det stadig. Uff. Ah, det er godt spillet af ham. Det er godt spillet af ham, og han får ikke målet der. Oj, der er vi altså rigtig heldig, men også fantastisk redning. Han jeg skal måske lige være med at juble alt for meget der. En fantastisk redning, han får disket op med der. Vores målmand Neto altså, og så er vi altså også lidt heldige, at han ikke scorer på returen der. Rammer altså overlæggeren der. Nu kører vi til gengæld kontra her, Daniel Sturridge med bolden. Skal Lampard have to kasser? Vi kan stadig nå det endnu. Ind over der til David Villa til Benyat, og den står næsten 4-0. Ja, vi får hjørnsparket lige efter, altså Coutinho med bolden der. Ud til Lamps. Lamps dribler ind i feltet der. Sætter manden af der. Lampard med skud. Det var tæt på. Fin lille. Wow, okay. Kommer altså hele vejen igennem der. Vi får taklet bolden. Kan vi nå en sidste chance måske? Det kan vi altså ikke der. Og vi vinder altså kampen 3-0. Der var fuldstændig dominans. Han havde lige en enkelt stor chance der. Og så de enkelte frisbak der han havde også. Men ellers udover det, så var der altså også, der havde de største chancer selvfølgelig også vandt kampen. Vi kan se her. Sturridge, Lampard op i nat med kasserne. Sturridge og Coutinho også med et par assists der. Og så selvfølgelig det sidste mål. Det var hvor vi absnappede den fra målmanden. Så selvfølgelig ikke nogen assists der. Og vi kan altså se, selvom at der ikke var så mange chancer at vise fra hans side af, så kan jeg altså sige, at det altså også skyldes vores forsvar rigtig, rigtig meget her. Vi kan faktisk, jeg tror vi kan se, ja, for se, vi havde 27 taklinger der, og han havde 7. Altså vi taklede virkelig hver eneste gang han kom ned og prøvede på et eller andet. Og altså det er selvfølgelig nemt at sidde og sige nu, men hvis jeg virkelig skulle vise jer highlights af hvor mange taklinger vi spiller faktisk stadig, altså også bare generelt Jesus og Sandro tog alt der kom ned af der, altså Lucas havde han næsten ikke noget at byde på, og selvfølgelig den anden side Carvajal og Varane så ikke så meget til, men Carvajal var virkelig også bare på pletten i dag, så alt i alt en fantastisk kamp, og faktisk var hele holdet spillet en rigtig, rigtig solid kamp faktisk. Men det var sådan set det. Lige vores hurtige overgang af holdet her til sidst. Og så er der altså ikke mere fra den her episode her. Jeg håber som altid, at det er en ny video. Og hvis I har, så må I selvfølgelig altid meget gerne smide et like på videoen. Lad os se, om vi kan ramme 180 likes på den her episode her. Og ja, selvfølgelig. Ugens stjerneskud vender tilbage i næste uge, når der kommer et nyt Team of the Week. Så ja, lad os håbe, at det ikke bliver en MLS-spiller igen. Fordi der har som sagt været 3 gange i træk nu. Og det går sjovt at prøve det med noget andet også, kan man sige. Men ja, udover det. Så er det altså rigtig gerne at sige, at tusind tak fordi I var sammen. Endnu en gang, husk selvfølgelig altid at smide et like, hvis I nyder videoen. Subscribe til, hvis I vil se mere. Og vi ses.